denne her super flotte og høje chokoladelagkage, den har jeg lavet, fordi jeg har fået en udfordring fra Dr. Oetker, som har bedt mig bage noget kreativt med deres lagkagebundblanding. Og jeg har selvfølgelig lyst til, at der skal være noget lidt andet end bare en almindelig lagkage, så jeg tænkte, at jeg vil lave en chokoladeversion. Og nu vil jeg vise jer, hvordan jeg har fået den her kage ud af de her poser. Jeg starter med at lave lagkagebundene, og der bruger jeg den her kagemix, og der skal egentlig bare mixes æg og vand i. Og jeg vil egentlig gerne lave en chokoladelagkage, så jeg bruger også lige lidt kakaopulver. Så skal der æg i, og der skal 3 æg per pakke lagkagebundblanding, så jeg har 6 æg i alt. Godt, nu rører jeg lige æggene ud i, og så tilsætter jeg vandet bagefter. Sådan der. Og kakaopulver. Nu har jeg tilføjet alle ingredienserne, og så står der her, at jeg skal piske det ved høj hastighed i 4 minutter. Og så er dejen klar til at komme i formene. De 4 minutter er gået, og det der er sket her i mellemtiden, mens jeg har pisket ud over, at jeg har svinet mig selv til og puret til, det er, at dejen den er blevet sådan helt tyk og luftig. Lidt ligesom som den konsistens dej får, når man blander pisket æggehvider i. Så det tegner ret godt umiddelbart. Nu skal jeg hælde dejen på min form, og jeg kan godt lide små lagkager, så jeg har sådan nogle her forme på 16 cm, som jeg bruger. Dem har jeg beklædt med et stykke bagepapir nede i bunden, og så har jeg sprayet siderne med bagefedt og drysset med mel og banket det overskydende mel ud. Godt, så er de klar til at komme i ovnen. Så har bundene haft tid til at køle lidt af. De er blevet færdigbagte, og jeg synes, de har hævet rigtig fint op. Og nu er jeg egentlig klar til at gå i gang med at samle kagen. Og i mellemtiden har jeg lavet en sindssygt lækker chokolademousse. Og den skal imellem lagene og så uden på kagen. Og så er den klar til at blive dekoreret. Nu er det tid til det allersjoveste. Nu skal kagen nemlig dekoreres. Og de blomster, jeg havde stående her før, de var faktisk ikke kun til pynt. De skal nemlig oven på kagen. Så jeg har lige aflevet dem og gjort dem klar. Så har jeg sådan en pose med chokolade, også fra Dr. Oetker, som jeg har smeltet i mikroovnen. Og det tænker jeg skal oven på kagen. Og nu er jeg lidt spændt på, om den her varme chokolade den kommer til at smelte chokolademussen, men der er ikke andet at gøre end at give det et forsøg. Jeg klipper lige et lille hul, og så bruger jeg bare min paletkniv til ligesom at fordele det over toppen. Det bliver spændende. Thank you.
kan jeg gå i gang med resten af dekorationen, og jeg giver den egentlig bare gas. Jeg lægger blomsterne direkte på toppen af kagen, men hvis man godt vil have et lille lag mellem selve blomsterne og kagen, så kan man lægge et stykke bagepapir ind imellem, og det ser man alligevel ikke, fordi blomsterne kommer til at dække det hele. Til sidst har jeg lige nogle dejlige friske bær og lidt guldstøv. Så var det sidste bær. Den er blevet vildt flot, synes jeg. Og den glæder jeg mig rimelig meget til at sætte tænderne i.